God aften, alle sammen. Vi har i år her i Kulturladen, der har vi haft en debutkoncert med Rigmor. Og Rigmor blev akkompagneret af nogle rigtig dygtige musikere, som vi kendte godt. Det var en god aften. Lyden er dårlig. Ja, jeg ved det godt. Kan I ikke høre noget? Så er det meget bedre nu, ikke også? Nå. Så havde vi en debutkoncert nummer 2 med svedig sydstatsrock. Og det var godt. Det var også nogle folk, som vi kendte, men de var så i en ny konstellation, at de skulle lige prøve det af, og der brugte de Kulturladen. Og så tænkte jeg, Kulturladen, det er altså sådan et godt sted, hvis man skal prøve sig selv af. Det er ikke særlig god lyd, er det? Men jeg vil sige, at da Flemming Andersen, som er med i det her, og som står for det i aften, han sagde på et møde, der er altså nogle knægte i Sandved, Fuglebjerg-området og sådan noget, som vist nok i en garage spiller noget, der skal minde lidt om Johnny Madsen. Er det noget for os? Og så tænkte vi, så sidder vi, måske kan vi skrabe 20 sammen, ikke? Og så skal vi sidde der og se mange ud, og det er sgu synd for både dem og os. Men okay, lad os da lige prøve. Hvor meget fejl kan man tage? Det har været helt fantastisk. I løbet af ingen tid, så jamen, I er jo familie alle sammen, kan jeg forstå. Ja. Det er alle sammen, Mads. Ja, og det var, det er så dejligt, at de er så mange. På 4 dage, så havde vi udsolgt. Helt utroligt. Vi har sådan gået og drømt om, hvor bliver det dejligt den dag, hvor vi skal kæmpe os frem til baren derhen, og det har vi prøvet i dag. Hvor er det godt. Tak fordi I er kommet alle sammen. Det er alle tiders. Jeg skal hilse og sige, at under koncerten her må man gerne gå i baren eller købe noget rom, eller hvad man nu har lyst til. Det er tjekket med musikerne. De synes, at det er Johnny Madsens ånd, at der er gang i alkohol. Og så skal jeg sige, at der bliver en pause. Der bliver nok på en halv times tid, når vi er så mange, og nogen skal købe noget, så går der lidt tid med det. Men altså to sæt og en pause i midten, og så er det også en debutkoncert, og jeg siger bare, forventningerne er store, ikke? Det siger jeg lige derude, bare så. Men lad os nu byde dem velkommen. Madsens menighed, de kommer nu. Ja, vi har nået en alder, hvor vi skal bruge briller. I hvert fald 33% af os heroppe skal. God aften! Og hvor er det dog en sand fornøjelse at se så mange til vores debutkoncert her. Og tak for lige at gøre lidt ekstra ud af spændingen, Mogens. Nu tør vi sgu da nærmest ikke spille. Ja. Velkommen til Madsens Menigheds debutkoncert. Skulle vi starte med skolegang, som helt i ånd med. Har I fået færgevand? Skål for helvede! Skål! Min søde kæreste gjorde mig opmærksom på, at jeg skal nok lige fortælle, hvad fanden det der færgevand er for noget. Fordi det er jo måske ikke alle, der er lige bekendt med Johnny Madsen. Færgevand er et udtryk, der kommer fra den sang, der hedder Færgemanden. Og jeg tror sgu ikke, der er nogen, der helt er klar over, hvad opskriften er. Vi har bestemt os for, at det er hvidvin med is, så det er i dagens anledning blevet til færgevand. Så forsyn jer endelig i baren deroppe. Det her, det er det, vi kalder Madsens Menighed version 2, fordi den helt oprindelige version var dannet over det mørke Jylland i form af mig selv, sagde hun, og så Kim, der sidder hernede, Tommy, der sidder der, og Jesus i egen høje person.
Jeg ved ikke, om han stadigvæk går under navnet Jesus, eller om du har skiftet til de mere borgerlige Henrik. Ja, og noget borgerligt nu, ja. Ja, okay, vi går borgerligt. Nej, han køber det sgu ikke herovre. Ja, det er problemet. Det lykkedes mig at få den gamle menighed over. Det er sgu mange år siden, jeg har set det. Det er fedt, I er kommet. Fedt, I alle sammen er kommet i øvrigt. Udsolgt debutkoncert i Kulturladen i Fuglebjerg. Det må betyde to ting. Dels er det ikke så stort et sted, og dels har vi en ret stor familie med et helt andet sted. Er der så meget mere at sige, eller skal vi bare få slået hul på det? Jeg skal lige se, om alt det pedaleri her, det virker. Jeg har sådan en slags salmecykel heroppe. Lad os prøve med noget uden delay, noget Jokerman, synes jeg, vi skal. Vi sejlede en nat fra Tahiti på en genbrugsbambuskar. Kaptajnen havde noget popcorn hver, da månen drev forbi. Han var Jokerman. Jokerman. Yeah, han var Jokerman. En biograf, eller en kunstner i en stats uniform. Han sagde whoopsie-boopsie musik, og han kunne vi ikke lide, men vi kunne lide Jokerman. Jokerman. Yeah, Jokerman. Det er kultur. Skål, siger vi så. Nej, for helvede, det glemte jeg. Undskyld. Jeg strammer op fra nu af. Det her Madsens menighedsprojekt, altså version 1, det var vi sådan ret ambitiøse omkring, kan jeg huske. Jeg sad og lavede hjemmesider og skrev i HTML-koder. Tommy, Kim og Henrik, de sad og drak bajer til, hvis ikke jeg husker helt forkert. Jeg tror, det var sådan, vi gjorde. Jeg tror, det endte med, at vi var omkring 100 medlemmer i vores lille forening, og de gav, som jeg lige husker det, 100 kroner for et medlemskab. Det var så et evighedsskylde. Faktisk skylder vi måske nok nogle nyhedsbreve efterhånden, så nogle kommer helt til. Det de fik for de her 100 kroner, det var et nyhedsbrev på mail, og det var ikke alle fået dengang. Og så fik de et lamineret papkort. Og det, der måske overraskede mig mest, det var, at det synes alle åbenbart, det var helt okay. Vi havde i den her bestyrelse, vi udnævnte os selv til bestyrelse, nogle bestyrelsesmøder selvfølgelig, og vi tog til koncerter. Vi tog en gang til koncerter, der ikke fandt sted, det ved jeg ikke. Og så tog vi ned på det lokale poolcenter, byens poolcenter i Vejen, bestyret af Michael Fiel, der er i daglig tale Fiel. Han var sådan en 200 kilo tung
eks-rocker med langt rødt hår og langt rødt skæg, og han så mildt talt farlig ud. Og det betød jo, at selvom vi i Vejen havde personligheder som Judo Willy og Boxer Jimmy, så var der sjældent ballade dernede af en eller anden grund. Jeg ved ikke, om det hænger sammen med 200 kilo ondskab, der står der bag baren. Nå, Old House Picking Blues. Ja. Har det springer sgu. Sidste profeter står på længsels holdeplads. Old House Picking Blues er alle vel tilpas. Champagne i deres ølkrus begyndte at rus. Så startede den fromme stand på Old House Picking Blues. Den anonyme verdensstjerne trak rundt på husets gulv. Hun havde set det mest af sit liv, den med et nøglehul. Men prinsessen smiler, hun mener hun kan bruges. Hun vil gerne betale den nat på Old House Picking Blues. White Star sidder til lus med sin alene. Og mellem tåren lyser lampen på Wilsons gasket. Den sidste tango danses af Wilson not to lose. Det sidste de så den nat var Old House Picking Blues. Den sidste tango danses af Wilson not to lose. Det sidste de så den nat var Old House Picking Blues. Det går til mandens hænder, skifter ejermand i nat. Og han der står i læ for vinduerne og mærker ret. Stormen tog de sidste, der lå sig under klud. Og lyset gik ud den nat på Old House Picking Blues. Stormen tog de sidste, der lå sig under klud. Og lyset gik ud den nat på Old House Picking Blues. Jeg er vokset op i en lille by i Jylland, Grøngade. Sådan en rigtig Ole Lund Kirkegaard-miljø, sådan lidt, hvad hedder det, Gummitarsen og Lille Vigil og den slags ting. Hvor folk havde navne som Høger, Grøftegraver og Købmand. Og så havde vi en personlighed, der hed Børge Mellemgas, kan jeg huske. Og tvillinger, og så Pedel, det var jo min egen far, jeg er en høj person. Der har jeg vokset op som enebarn til ualmindelig stor frustration for min lillebror, vil jeg sige. Det var jeg rigtig glad ved. Jeg husker, da de der kigger under navnet af København, og de flyttede dertil,
Gik der ikke lang tid, så synes de, at vores nabos hage, den var lidt træls. Den ville gerne væk folk lidt tidligt. Og det ville de gerne klage over. De havde ikke ligesom modet til at gå til vores nabo selv, så de hang en seddel op nede ved købmanden, hvor der stod, at den var lidt træls, den der, man kunne gøre noget ved det. Og så kan jeg huske, vores nabo så tilbage på den seddel og skrev, det lyder som vores, vi spiser den i aften, så forventer vi, det stopper. Det bliver god så. Det var god så. Nu var det sådan, at i Grønbjerg, der galt almindelig lovgivning ikke på den måde. Det var for eksempel helt tilladt at køre knaller, hvis man kunne nå styret. Så det gjorde vi selvfølgelig. Vi havde ikke selv økonomi, for vi var vel ikke andet 10, 11, 12 år eller sådan noget. Så vi brugte vores forældres knaller der. Og det var naturligvis Puma Maxi'er, sådan må det være. Min far var udstyret med en grøn Puma Maxi, der kunne gå lige godt 60. Og det var dermed byens hurtigste knallert. Og jo helt forsvarligt at sætte 12 øje op på. En dag så ændrede behovet for knallert på min adresse sig åbenbart. Den skulle sælges i hvert fald. Jeg ved ikke, om han har generhvervet eller hvad fanden der var sket. I hvert fald så skulle den sælges, og det gør jo ondt at miste byens hurtigste på Maxi. Og det gør dobbelt ondt, når den skal afleveres til Preben, som er far til mit nemesis Johnny over på den anden side af gaden. Dagen oprændt, hvor jeg ikke alene skulle miste den her fine og hurtige knaller. Jeg skulle også se den gå til min største konkurrent, og i øvrigt også bedst ven. Det var sådan et kærlighedsforhold, vi kørte os. De mødes over i gårdspladsen over ved Møller, og min far han havde været så sød lige at sætte den op på de her støtteben. Og så synes Johnny, der for ligesom at nedsætte sår, så kunne han da starte den op, så han sætter sig op og tramper lidt i de her pedaler, og så får han liv i den. Og han kunne jo godt se på mig, at det synes jeg sgu ikke var fedt. Så han tænkte, hvad gør jeg lige for at gøre det værre? Så gav han selvfølgelig fuld gas, og så opstår der en idé inde i hovedet på mig. Der står en knaller på støtfoder, der kører 60 km/t. Så jeg tænker, at jeg nu skulle lige forbi og sætter en hånd på bagagebæren. Og når du gør det med en Puma Maxi, der kører lige godt 60 med en knæk på 12 på, så forsvinder han i røg og damp lige ind i hængen ind til Kaj Tømmer. Det var ikke populært. Det inkasserede selvfølgelig en stuearrest. Det var sådan, vi opererede hjemme hos os. Der var stuearrest instant. Og jeg tror, det er første gang, jeg synes dels, at den har været fortjent, og dels så gjorde det sgu faktisk ikke noget. Jeg synes, det var helt fint med det. Skål har vi lovet. Vi skal spille en sang, der hedder Hollywood. Hollywood.
Den sexede Lassie med rød tue, han mistede sin underdel. Tårnhøje bygning var på længes brændt ud, og Tors var på fiskebil. Og med Western rundt på Tontos hest, var forsvundet på Lykkens Café. Og de var hardy to på Jane, Tarzans tusebe. Den vilde stilen var øde, regnen den tog fat. Og der kun de døde i denne Hollywood-nat. De kom fra Hollywood med Hollywood Express. De kom fra Hollywood i deres Hollywood-dress. De kom fra Hollywood med Hollywood Express. De kom fra Hollywood i deres Hollywood-dress. Okay. Nu sad... Nej. Det er det lyd, man laver, når jeg lige rundet 50. Jeg kan sikkert ikke bevæge mig uden at sige en lyd. Han er ganske sikker, du skal håbe det. Nå, nu snakker vi jo lidt om hjemmesider tidligere. Og det var jo en forbrugsafregnet omgang på de der 56K-modemer, kan jeg huske. Er du okay? Tak fordi man kører. Ja, der hænger hjertestart og sådan rigtig placeret isterpist derude af, hvis det skulle blive nødvendigt. Og det fik mig til at tænke på, at min lillebror, tror jeg, var den gut i Grønbjerg, der havde den første hjemmecomputer med internetadgang. Og i betragtning af, at det har været forbrugsafregnet, så tænker jeg, at det har været vældig dyrt at have en teenager boende med internetadgang og sunde interesser, kan man sige det. Ja, den har været dyr, Martin. Jo, kan man sige, at Grønland, det var sådan et sted, hvor der var sgu ikke nogen, der lige låste deres bil, og der sad nøglerne altid, for det var nemt. Der var heller ikke nogen, der gad at låse hoveddøre og sådan noget, det gav ingen mening. Det eneste, jeg husker, der var låst af, det var ude til skuret, hvor der stod øl og vin fra Tyskland. Nå, skal vi spille lidt mere? Jeg skal lige drikke vand. Tørt af. Hvad er du gerne med det plastik til? Det er Johnny så. Ja, ikke helt Johnny så. Jeg har fået vand. Jeg tror, jeg kan nu. Der ligger et tempel på Temple Street. De kalder det Karugi Café. Det regner ved porten til Temple Street. Og den blinde og ingenting kunne se.
set født på den nat. På den nat, hvis det koster du det. For cirka 20 år siden, eller noget lavt, der flyttede jeg fra Jylland. Og for cirka, det er noget brøv, det er længere siden, men for cirka 20 år siden kom jeg tilbage og besøgte dem. Det var ikke sådan, at jeg ikke havde været der i de mellemliggende 20 år, det havde jeg naturligvis. Men nu er jeg lige hjemme den her specifikke dag, og kommer til at sidde og snakke lidt med min far, der pludselig rejser sig op, og så tænker jeg, hvad fanden er det? Er det ham, der har skruet op for hans jyske, eller mig, der ikke rigtig længere forstår, hvad det er, eller var det en kombination? I hvert fald så står han og kigger på mig med store blanke øjne og siger 0. Og jeg kigger på ham og siger, do you speak English? Så kigger han på mig igen, og endnu mere indtrængende siger 0. Så kigger jeg over på min mor, fordi nogen må skulle hjælpe. Så siger hun, det betyder bare, at du vil have en øl. Det vil jeg gerne. Det er fjollet at spørge. Det er jo den selv samme far, jeg har hørt sige til min mor, at nu man ikke specielt sart, bare fordi man ikke kan lide din mad. Så går de hygger sig derhjemme. Over i Frankfurt. Apropos mad, så kan jeg huske, at vi derhjemme levede af hvidkålsuppe. Det lavede de i badekar, så vi var sikre på, at der var til i hvert fald en uge. Og det skal I jo vide, hvis ikke I allerede er klar over det, at mad, der bliver varmet op, kølet ned og varmet op, kølet ned 6, 7, 8 gange, bliver bare bedre. Det er helt utvivlsomt. Sådan en hvidkålssjask til sidst, det kan noget helt vældigt. Der var hvidkålsuppe, så var der stegt svinelever. Og så var vi heldige en gang imellem at få sådan en helt særlig udkogt kylling med hjemmelavet sur sød sovs. Det var dog det værste. Og nu er jeg sådan opdraget, at du spiser, og du spiser op, og du forlader ikke bordet, før du enten er færdig med A og spiser op, eller sengetid indtræffer. Det betyder, at jeg har siddet derude mange en aften med kniv og gaffel og kigget på noget ubestemt, og bare ventet på, at klokken skulle blive 10, så jeg kunne få lov at gå i seng. De sagde, at det var god mad, så jeg lige tænker på. De synes, det var lækkert, men når jeg så lige sidder og tænker efter, så tror jeg sgu ikke, I har fået det der en eneste gang efter vi flyttede hjemmefra. Det er bare mit bud.
Nå, vi har lidt at snakke om efter det her, kan jeg mærke. Klik lidt. Ja, jeg takker. Det var hårdt. Det ved jeg sgu ikke, om du kan blive med at tåle det der, Flemming. Det var også trukkerne. Nu fik jeg da måske til at lyde som om, at det der med at bo i Jylland over hos mine forældre, det kunne have været træls. Det er slet ikke rigtigt. Det har faktisk været rigtig, rigtig fint. Jeg husker mange gange, hvor jeg har fået lov til at stå som håndvedmontør og skulle række ham en sav eller en hammer og sådan nogle ting. Være med til at plukke høns og kvære duer og den slags ting. Så det har været fint. Og så var der det i Grønbjerg, der den der gældende lovgivning, der var sat lidt ud af spil, gjorde jo, at vi kunne gå ned til vores egen købmand og købe et luftgevær. Og lidt ligesom med knallerne. Hvis du kunne bære, så måtte du gå på jagt. Så det gjorde vi helt naturligt. Det må man gerne i Grønbjerg. Det var et sgu godt sted. Jeg håber, det stadigvæk er sådan over på en eller anden måde. Nu sidder vi tre herovre for til at se ud, som om at vi på en eller anden måde godt kan lide hinanden. Og det skal vi vide, det er jo slet ikke tilfældet. Det kræver træning og høj disciplin. Flemming er oprindeligt fra Skive, og det i sig selv kan gøre det en lille smule. Det i sig selv kan gøre det lidt svært at holde af ham, og når han så samtidig er lige så spændende som en tur i kirke, så bliver det sgu ikke meget nemmere. Dybest set er Flemming sådan set god nok, og man kan sige, til den løn, vi har forhandlet os frem til, du skal have, så kan jeg sidde og finde mig i en del af livet. Fordi generelt kan man sige om folk fra Skive, det er det samme, at deres koncerter oftest får folk til at huske på, hvor godt stilhed egentlig lyder.
Vi skal... Er jeg for ved ham? Vi skal spille noget, der hedder Krammeløb. Det er en udsøgt stor fornøjelse at byde til fest på Krammeløb. Nu er sagt, ligger til ved havn. Ni fingre lander og kortene, tag så løbepillerne med. Og bottler tager jeg i hans vej. Der er vist livsanskuelser på rækker, og for glæden den er fuld. Det unge folk kan virke lidt generet. Pas på, men I vil langt ved siden. Toilettet er lavet af blod. Jeg skærer kagen for og snæver lidt til dessert. Velkommen til Grand Hotel, strandmenu. Bandet spiller nærmere Gud til dig. Tag bare døre med, trompeten kalder til fest. Og man kan ikke svinge med en død kat under varmen præst. My fair lady's budskab var tydeligere, meget, meget tydeligere. Hun var shinet op fra top til tå. Hun skreg sig helt som næste kærlighed, men fandt døren i rosen. Det store til selv på, der var det sidste hun så. Velkommen til Grand Hotel, strandmenu. Bandet spiller nærmere Gud til dig. Tag bare døre med, trompeten kalder til fest. Og man kan ikke svinge med en død kat under varmen præst. Ja, tak skal I have. Ja. Nu var jeg jo lidt efter Flemming før, fordi det kan man roligt, for der er ikke mange, der forventer noget musikalsk fra den egen. Men helt anderledes er det med vores trommeslager Niels, som oprindeligt er fra Chile, hvor musikalitet og rytme jo er en del af folkets DNA. Og Niels har allerede nu både fået langt hår, læderjakke og trommesæt, og nu mangler du dybest set bare rytme og evner. Så jeg tror, at du er ved at være. Jeg siger ikke, at du er upræcis. Jeg siger bare, at en god lang ferie i dit oprindelige hjemland måske kunne være en god idé.
Niels' kone er jo lærer og har hest. Niels selv er musiker og er pædagog, så faktisk er det ikke Niels, der sidder og har egen frivillige på den måde. Det er hans bankmand, der lige ringer og laver en aftale. Sidst blev vi hyret til at spille ned til Niels' Banks personalefest, kort efter du har fået lov til at købe en bil. Så er det det. Lige fik det der. Nå.
kan jo nok, Flemming. Anders Lydman, må jeg bede om lidt mere af min guitar i min monitor? Nu er jeg blevet modet. Nu vil jeg godt høre, hvad det er, jeg sidder og laver. Nej, det vil jeg også. Nej, det vil jeg ikke. Johnny fortalte ofte til hans koncerter, at de yndede at trække lod om, hvem der skulle spille solo i deres orkester. Det har vi valgt ikke at gøre i det her. Alene af den årsag, at I kunne risikere, at jeg gik hen og vandt. Og det er faktisk. Da jeg ligesom valgte at blive en del af det her Madsens Menighed version 2 projekt, der var det fordi, jeg tænkte... Jeg tænkte, at Johnny han var skulle så tilpas ringe på guitar. Det måtte jeg godt kunne få øvet op. Så tænkte jeg, at jeg behøver heller ikke rigtig at gå i bad og bekymre mig om tøj og sådan nogle ting. Nu har jeg ikke været i bad siden oktober til stor frustration for dem derhjemme. Jeg har ikke nået Johnny til sokkerholderen. Det viser, at han var ret meget bedre, end det jeg havde troet. Måske kan jeg give ham, nu vil jeg kunne, måske kunne jeg have givet ham kamp til stregen med, hvad angår alkohol, men det skulle der så også være det. Ikke desto mindre, så tænker jeg, at vi lige skal prøve lidt mere. Må jeg bede om lidt mere, Anders? Ikke mere Anders, mere guitar. Anders. Anders er vores. Lyd og lys. Ja, er det bedre nu? Bells and Whistles. Ja, det er sgu nok fint. Det kan godt være, at det tåler lidt mere. Ja. Så spil dog. En flamme lyser hænder, varmer en tiggers krop. Et sted, der står der, en dør på klem. Du kan se på vejen hjem. Igennem de vildeste. Og så han en kirkespil og lysepejl lige frem. Det kunne han se på vejen hjem. Færdig sov i en tak. En engel store håndværk, som soldaterne i Bethlehem. Det kunne han se på vejen hjem. Stenen faldt stille og blidt. Der lå han livløs i kjole og ben. Hans liv havde været et rekviem. Så han først nu på vejen hjem.
Går du, Niels? Nå. Vi har også lidt at snakke om i pausen, tænker jeg. Det er fjollet, altså. Vi har 4. Kære venner, vi har en sang tilbage, inden vi skal holde pause på 3, 4, 25 minutter, 7, 28 minutter til en lille halv time, hvor I eventuelt kan gå ud op i baren. Det vil jeg da på det kraftigste anbefale, og I kan stå og kysse lidt hinanden og holde i hånd. Og så skal jeg lige huske at gøre opmærksom på, at lige i forlængelse af baren, der står der sådan noget Fanø-rom nede fra Bang & Petersen hernede. Det vil jeg på det kraftigste anbefale. Vi har lige været så heldige at blive serviceret med en flaske, og det kan vi sgu godt lide. Vi skal også til at være færdige, inden den virker. Nå, vi spiller det her nummer, så går vi ud og holder en kort pause.